Så er det sjovt, hvad det er. Camille er i Spanien. Ja. Så er det derfor, hun ikke er hjemme. Ja! Pusse. Ja, så har jeg... Wow! Og lege med, så har jeg den. Nisse! Du har Lise. Ja, så meget. Wow! Ja, ved du hvad? Jeg kender allerede en. Er det næste år? Ja. Jonas, det er mig. Jonas, du har lige prøvet. Jeg har lige prøvet. Jonas. De er for langsomt. Det er bare en foran, Jonas. Det er langsomt. Må I holde Jeg ud er lige? spærende. Det er flot. Det er altså før. Kom nu, ikke kom op og slås. Kom ikke op og slås. I ved godt, at jeg var foran Anders. Sådan. Du har også på. Ja. Tak. Ja. Wow, mand. Min øjne. Prøv lige hånden op på mig. Prøv lige hånden lidt mere. Bare hold den op. Der. Og så. Hvor varmt. Scheiße. Er det fedt? Ja. Ikke om bag køen, den om bag køen, du. Det var fandme ikke sjovt. Fandme lime. Anders. Nå, det skal I så gøre hjemme, men I får lov til det. Jeg har engang sat i min håndvask. Det var ikke I lover mig det. Ja, det lover jeg. Jeg har sat i min håndvask engang. Og ved du hvad, så engang sagde? Så leger det lige i 2 minutter. Det her må børn ikke gøre derhjemme. Du gjorde det selv. Ja. Uden altid sne. Ja, det var ligesom mig, det der. Det er ikke det. Atju! Godt! Atju! Det er jo insulin. Ja, godt. Du står på os. Det er nok det bedste. Så er der lige ud over ben. Ja, jeg kommer ikke. Du har øget dig spændende. Hoppa, tryk hængerhårene nu. Nej, det betyder det. Lige fast på jer selv også. Du har snakket med mig. Er ikke bare god? Det kan godt lykkes sig. Lad være med at puste ud. Næste. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det er ikke. Det er den, der er dårlig. Flamme, du skal puste nu. Undskyld. Puste ind i, så Okay. Du skal ikke komme for mig her. Sorry. Ja, så må I tilbage. Jeg tager lige sidste her. Skal du sige kollega? Nej, jeg vil også gerne prøve igen. Og så skal man sige, at 20 er ikke noget puster. Pju, det. Så er min tur. Det må jeg give dig. Jeg skal bare have én mundfuld, så... Mads, du er heldig. Hold den lige op, Mads. Lige op. Hold den lige, Mads. Hvad kan du godt tænke dig? Hold den. Må jeg heller ikke? Så, næste. Nej. Hvad er det med Christoffer? Du skal være gøjler. Væk med næsen, du. Løft. Prøv at se. Tag den lidt mere op af sådan her. Hey.